Lad os bede sammen. Himmelske Far, du ved præcis, hvor vi er. Og vi beder dig om, at du vil finde os der, hvor vi er. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Jesus sagde, en mand havde to sønner. Den yngste sagde til faren, far, giv mig den del af formuen, som tilkommer mig. Så delte han sin ejendom mellem dem. Nogle dage senere samlede den yngste søn alt sit sammen og rejste til et land langt borte. Der ødslede han sin formue bort i et udsvævende liv. Og da han havde sat det hele til, kom der en streng hungersnød i landet, og han begyndte at lide nød. Han gik så hen og holdt til hos en af landets borgere, som sendte ham ud på sine marker for at passe svin. Og han ønskede kun at spise sig mæt i de bønder, som svinene åd, men ingen gav ham noget. Da gik han i sig selv og tænkte, hvor mange daglejere hos min far har ikke mad i overflod, og her er jeg ved at sulte ihjel. Jeg vil bryde op og gå til min far og sige til ham, far, jeg er syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Så brød han op og kom til sin far. Mens han endnu var langt borte, så hans far ham, og han fik medynk med ham, og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sønnen sagde til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Men faderen sagde til ham, til sine tjenere, skynd jer at komme med den fineste festdragt og giv ham den på. Sæt en ring på hans hånd og giv ham sko på fødderne. Og kom med fedekalven, slagt den og lad os spise og feste. For min søn her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Så gav de sig til at feste. Men den ældste søn var ude på marken. Da han var på vej hjem og nærmede sig huset, hørte han musik og dans. Og han kaldte på en af karlene og spurgte, hvad der var på færde. Han svarede, din bror er kommet, og din far har slagtet fedekalven, fordi han har fået ham tilbage i god behold. Da blev han vred og ville ikke gå ind. Hans far gik så ud og bad ham komme ind. Men han svarede sin far, nu har jeg tjent dig i så mange år og aldrig overtrådt et eneste af dine bud. Mig har du ikke givet så meget som et kid, så jeg kunne feste med mine venner. Men din søn der, som har østlet din ejendom bort sammen med skøger, da han kom, slagtede du fedekalven til ham. Faderen svarede, mit barn, du er altid hos mig, og alt mit er dit. Men nu burde vi feste og være glade, for din bror her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Amen. Værsgo og sid. Den her historie, den kender vi jo godt, ikke også? Ja. Den her med den fortabte søn. Men hvem er egentlig den fortabte søn i den her fortælling af Jesus? Jesus fortæller jo faktisk om to sønner. En mand havde to sønner, fortæller Jesus. Fortællingen handler altså mindst lige så meget om den ældste bror, som om den yngste. Og så handler den ikke mindst, ja i virkeligheden nok mest af alt, om deres far, som jo er et billede på Gud selv. De to sønner, yngste søn og ældste søn, svarede meget til de to grupper, som oftest var omkring Jesus, og som også er den konkrete anledning til, at Jesus kommer med den her lignelse eller fortælling. Lukas evangeliet starter med at fortælle os, at alle toldere og syndere holdt sig nær til Jesus for at høre ham.
Og så den anden gruppe. Og farisæerne og de skriftkloge gav ondt af sig og sagde, den mand tager imod syndere og spiser sammen med dem. Der er altså to grupper. Der er toldere og syndere. Det man kunne kalde troens nysgerrige outsider. Dem der ligesom står udenfor. Og så er der farisæerne og de skriftkloge. De her veletablerede insider. Og hver især repræsenterer de her grupper forskellige måder at forholde sig til Gud på. Fortællingen er altså i første omgang rettet mod farisæerne og de skriftkloge. Eller vi kunne måske også sige det mere kontroversielt. Jesus har en pil, der peger direkte mod hjertet på os, der er vant til at komme her i kirke, som ofte hører Guds ord, som er en del af menighedens fællesskab søndag efter søndag. Det er altså muligt at være en aktiv bibellæser og fast kirkegænger, og alligevel være håbløst fortabt. Hvem er du så i lignelsen? Ja, det må vi hver især svare på. For hver af os er vi ældste brødre eller yngste brødre. Og måske er vi i virkeligheden ofte begge dele. Jeg tror, at alle, uanset om vi er ældste eller yngste brødre i den her fortælling, kan få meget ud af at lytte til Jesus. Og det er også min store bøn for i dag, at vi alle må få en stærk oplevelse, at Jesus har alt at sige til os alle sammen. Tale til os om hele den store og befriende sandhed, uanset hvem vi er i lignelsen. Men virkeligheden er, at kirker ofte er fyldt med moraliserende storebrødre. Med moraliserende storebrødre eller traditionalister. Men nu er det ikke sikkert, at vi føler os som ældste brødre. Det kan sagtens være, at du som sidder her i dag nogle gange føler dig helt og holdent som yngste bror. Også selvom at du plejer at komme her og jævnligt være en del af kirken. Man kan sagtens være her og så alligevel og befinde sig i gården og passe sit arbejde nydeligt og påpasseligt. Men det er kun den udvendige side af dit liv. Du sidder ofte her i kirken, og måske knæler du også ved nadverbordet, og alle anser dig for et aldeles uangribeligt kristligt menneske. Men sandheden er, at du lever et dobbeltliv. Du har et hemmeligt liv, som er det stik modsatte af det at være kristen. Og du hader det, men du aner ikke, hvordan du skal komme ud af det. Nu skal du høre. Jesus taler også til dig i dag. Jesus taler ikke kun til os ældste brødre. Lignelsen blev jo også hørt af alle de andre. Alle dem, der stod og hørte Jesus svar på farisæerne og de skriftkloges knoren. Toldere og syndere hørte, hvad Jesus sagde. Og hvad hørte de så? De hørte, at Jesus kommer med en utrolig stærk og bevægende invitation i den her lignelse. De vidste godt, hvem de var i lignelsen. Den yngste bror, den fortabte, den bortkomne, den oprørske bror, som havde svinet sin far ubegribeligt til. For hvad er det, han gør, den yngste søn, når han beder om at få arven udbetalt? Han sviner sin far til. At bede sin far om at få arven udbetalt i datiden, før faren er død, er i virkeligheden at ønske sin far død. Det er i virkeligheden at sige, far, jeg vil ønske, du var død. Jeg vil ønske, du var død, Gud, at du ikke var der. Men siden du har tænkt dig at leve nogle år endnu, kunne jeg så alligevel ikke lige få arven udbetalt som forskud. De, der hørte den her lignelse, vidste godt, at de havde budt Gud, hvad de havde budt Gud med deres ynkelige og gudsforladte liv. Og så hørte de alligevel en invitation i Jesu lignelse. Og alle, der hørte lignelsen, hørte også Jesus bruge et billede af faren, som udviser en helt ubegribelig barmhjertighed, som lader den yngste søn slippe af sted med sit helt igennem urimelige ønske om at få arven udbetalt på forhånd.
For en mand i datiden ville det at få arven udbetalt på forhånd sige, at den jord, som sådan en mand ville eje, den skulle realiseres og sælges til andre i landsbyen med al den ydmygelse, det ville føre med sig, som ville sætte hele faren og hele familien i en utrolig pinlig situation. Og dertil kommer så den forbløffende barmhjertighed, da han kommer humpende hjem og undervejs har forberedt en lille undskyldningstale. Hvad sker der, da han kommer humpende hjem? Faren afbryder ham i den her tale og beordrer tjenerne til at lave en fest for ham. Og han giver sønnen ring på fingeren, hvilket er det samme som at sige, at du, min søn, jeg genindsætter dig i alle dine rettigheder. Kære yngste bror, som er her i kirken lige nu, du skal vide, at vores himmelske far står med en åben favn for dig. Han løber dig i møde på bænken. Han byder dig til et festmåltid oppe ved alteret, når vi fejrer nadver. Han siger, kom, du som var død og fortabt, jeg har fundet dig, og jeg vil gøre dig levende igen. Jeg byder dig indenfor. Jeg har ofret min egen søn, ikke blot fedekalven, men min egen søn gav sit liv for dig, for at du skal leve med mig. Sådan er den åbne favn. Gud åbnede sin åbne favn for os på korset, hvor Jesus bad, far, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Og selv en forbryder, en røver, sagde Jesus til, i dag skal du være med mig i paradis. Så kom hjem. Kom hjem, yngste bror. Kom. Kom i dag. Og til alle os, som er ældste brødre. Det er ofte sådan for ældste brødre, at de måske er begyndt som yngste brødre, som kan have haft en erfaring tidligere i livet af at være fuldstændig fortabt og være langt borte fra Gud. Men så fandt vi, eller rettere, Gud fandt os. Men så er årene gået, og vi har vendet os til livet på gården, arbejdet og pligterne og lydigheden i Guds riges vingård. Og så kan noget af glansen og glæden over at være kommet hjem forsvinde. Fedekalven blev trods alt ikke slagtet hver dag, og der er ikke dans hver aften, og trosglæden danser ikke i os hver dag. Og så kommer den der sure, knurrende indstilling ind. Langsomt vender det at være et Guds barn fra at være en oplevelse af at være helt omsluttet af Guds barmhjertighed fra ende til andet, til en følelse af, at ej, nu byder jeg vist også ind med ret meget af mig selv. Nu kommer det også an på mig, på min indsats. Der er jo trods alt også noget, der hedder troens liv og efterfølgelse og lydighed. Yngste brødre bliver let til ældste brødre. Og en menighed som vores menighed, hvor vi våger at være tydelige med budskabet om, hvad den kristne tro indebærer i et konkret liv, i efterfølgelse af Guds bud, en sådan menighed som vores får ofte sin identitet i vores tydelighed, i vores bibeltroskab, i vores oprigtige ønske om at være lydige mod Guds bud. Og det skal vi ikke slippe, men lad os være lidenskabeligt optaget af og opmærksom på, hvor let vi ender som ældste brødre, som mere og mere har vores forhold til vores far liggende i vores egen troskab, i vores egen lydighed, i vores egen ordentlighed. Yngste brødre og ældste brødre er i virkeligheden ikke så forskellige. De to brødres hjerte var ens. Begge var oprørte over deres fars autoritet og forsøgte at slippe væk fra den. De ønskede begge at opnå en position, hvor de kunne bestemme over faderen. Begge var fremmede for deres fars hjerte. De var begge fortabte sønner. Hvad enten vi er yngste eller ældste brødre, eller lidt af begge dele, så kommer Guds hjerte let til at blive noget fjernt for os.
De bilder os meget let ind, at det er Gud, der er problemet, at han har fjernet sig for os. Og vi fatter ikke, at lige til vi går i graven, så har vi Adams og Evas blod rullende i vores årer. Længslen efter at fjerne os fra Gud og være guder i vores eget liv. Uanset hvem vi er i den her lignelse, om vi er ældste brødre eller yngste brødre eller begge dele, så har vi brug for at se på faderens barmhjertighed. Se på Guds hjerte i den her fortælling. Det er derfor, vi tager herhen søndag efter søndag, for at se ind i Guds hjerte, for at få alt på den rette plads igen. Forstå, at det hele er noget fra først til sidst. Præcis som da Anker blev døbt for et øjeblik siden, hvor alt himlens herlighed blev lagt over til ham. For sådan er kristendom. Det handler om, at Gud er kommet os i møde. At Gud løber os i møde, præcis som faren i lignelsen her hele tiden kommer sine sønner i møde. For således elskede Gud verden, at han sendte sin enbårne søn. Det er jo Gud, der kommer os i møde. Han har sendt sin søn til os, der i dag lytter til Jesu historie, for at invitere os alle sammen indenfor til festen. Gud kommer dig i møde, uanset om du bedst kan identificere dig med lillebroren eller med storebroren. Begge sønner havde misforstået, hvad det vil sige at have en far, en barmhjertig far. Begge sønner ville gerne tro, at deres far ville lønne dem efter fortjeneste. Men begge bliver mødt af en far, der inviteres ind til festen, helt på hans nåde og barmhjertighed. Og så til sidst. Jesus er vores sande ældste bror. Han er den bror, som har fortjent alt, både til storebror og til lillebror. Hans fortjeneste er nok til den helt store fest. For Jesus siger til dig, alt mit er dit. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, som er og som bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og vi vil rejse os og sammen med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.